fedt, det vi har gang i lige nu, synes jeg. Det går rigtig godt. Jeg synes, der er en fantastisk energi i deres musik. Og jeg kan godt lide deres budskaber. Altså budskaberne i lyrikken. Den danske rockgruppe Surfact er på scenen på Danmarks smukkeste festival. Det er en af bandets største optrædener og startskud for efterårets turné. I løbet af de seneste 3 år har bandet for alvor fået succes. Og selvom Surfact har viljen til at nå toppen, er vejen dertil langt fra nem. Det er meget få mennesker i branchen, der bestemmer det hele. Og der er bare et helt fast hierarki, og det kan man bare ikke gøre noget ved. Jeg hedder Claus. Jeg spiller guitar. Jeg kommer fra Esbjerg. Jeg hedder Martin. Jeg spiller guitar og kommer fra en by, der hedder Ullum. Jeg hedder Jeppe. Jeg spiller trommer, og jeg kommer fra en lille by, der hedder Kloster. Jeg hedder Jesper. Jeg kommer fra en kæmpe by, der hedder Spjald, og jeg synger. Vi har Niels her. Han er desværre syg i dag. Han er fra Hornborg. Han spiller bas. Esben Laursen er Surfact-fan og har fuldt bandet lige fra starten. Jeg har fået tatoveret begge deres albumstitler på mit underben, mit venstre underben. Terrific Downfall her, som jo er deres første album. Og på den anden side, Euphoria, deres relativt nye album. Esben er en af bandets trofaste støtter, og han elsker musikken. Jamen, den berører mig og gør mig glad og gør mig i godt humør og vækker mig sådan lidt til live, hvis jeg har brug for et spark bagi. Det bliver meget febrilsk lige inden man skal på. Det er sådan alt afhængig af, hvor man er henne og spille. Skanderborg, den er lidt vigtigere end hvis man spiller en lille scene et eller andet sted i Jylland. Så der, det lige en Skanderborg, tit der er man nerven uden på tøjet, ikke? Og der må ikke gå noget galt. Især efter Surfact vandt talentkonkurrencen Starfighter på Danmarks smukkeste festival i 2006, er der kommet skred i karrieren. Jamen altså, der skete jo ufattelig meget lige da vi vandt Starfighter. Altså, der var vi faktisk i gang med at finansiere vores egen plade. Vi var færdige med indspillingen, så de penge, vi vandt ved Starfighter, dem skød vi så i til at promovere den. Og med den eksponering, vi fik igennem Starfighter, jamen, der skete der jo lige pludselig helt vildt meget. Surfact udgav sit første album i februar 2007, og siden da har Gaffas anmelder Kjell Rud fulgt Surfacts karriere. Der er jeg faktisk meget overrasket i positiv retning, fordi det var nogle enormt ørefaldende sange i sådan en post-grunge genre, som man ikke hører så meget herhjemme, og slet ikke med den der autoritet, som de faktisk kan kunne fremføre genren med. Men Starfighter-konkurrencen og udgivelsen af første album var andet end bare en sejr. Det var også det første reelle møde med den danske rockbranche. Inden man kommer ind i branchen, rigtig, altså når man sidder i øvelokalet som spirende musiker, ikke, og laver sange og alt det der, så har man en forventning om, hvordan branchen er. Og der får man måske lidt en spand kold vand i hovedet. Færre nok, hvis en anmelder ikke kan lide vores musik, så kan han faktisk svine til og fuldstændig kalde os det ene og det andet og rip off af det tredje, og der er slet ikke noget at komme efter, det er pinligt, og jeg ved ikke hvad, det er så ikke så tit, vi hører det, men alt er bare tilladt, fordi at man smider bare med sten i den branche. Surfact har indtil videre udgivet 2 albums, men de mener ikke selv, at de helt er, hvor de gerne vil være i karrieren. Jeg tror altid, når man har mere mennesker, det er grådigt, der er natur. Vi skulle gerne alle sammen kunne leve af det. Altså nu har vi også... Vi er nødt til at have arbejde ved siden af, for ligesom at kunne få det hele til at løbe rundt. Så det kunne være rart på et tidspunkt, hvis man alle sammen fik penge nok ind ved kun at lave musik. Udover at kunne leve af det, er der et helt konkret ønske for Danmark. Roskilde Fest. Ufattelig gerne. Ja.
Drengene mener selv, de ved, hvad der skal til for at nå toppen. En lidt, i hvert fald for Danmarks skyld, en lidt blødere pop-rock-sang. Så kræver det et ekstremt godt kammeratskab i bandet. Og de er indstillet på ikke at fokusere på det negative. Man kan i hvert fald hurtigt komme helt ned i kulkælderen af, altså, hvis man helt tiden fokuserer på det negative. Fordi der er så mange, det er også blandt andet derfor vores første plade hed Terrific Downfall. Det er nogle gange er det totalt optur, nogle gange så er det virkelig nedtur. Så man bare fokuserer på det gode, ikke? Og så kommer videre. Det allervigtigste, det er jo sådan set at blive ved, kan man sige, fordi vedholdenhed er noget af det allervigtigste. Udover at man skal have talentet, så skal man knokle på og ikke lade sig gå på, at der engang imellem måske er lidt modstand. Man skal ligesom ikke lade sig spise af, hvis man nu får et nej et sted. Så skal man gå nogle andre veje, ikke? Og Surfact har allerede forsøgt sig med en af de andre veje. Helt bevidst forsøger de at vinde sympati hos deres fans. For eksempel blev fansene inviteret med i musikvideoen All Night Overload. Jamen, det var rigtig sjovt. Igen var sådan grundessensen i den dag var et Let's Have a Party. Så oplægget til os var, at vi skulle opføre, som vi ville gøre normalt, hvis vi var til en fest derude i deres øvelokale, hvilket mange af os, blandt andet mig selv, har været rigtig mange gange. Så i princippet var det ikke så svært, det man skulle. Altså man skulle bare være sig selv og fest. Så det gjorde vi. Det kom der sådan en video ud af. Men det her, det var bare ren energi og ren oprigtig glæde og ren oprigtig gejst. Og så en masse lækre damer, som vi lagde ved. Og med damer, musikvideoer og en fuld turkalender er alle i bandet da også enige om, at det de indtil videre har opnået er en succes. Hvis vi havde vidst det, hvis vi havde siddet nede på vores kollegeværelse dengang, Claus, og hørt Euphoria-planen på fuld løgn, og simpelthen troede, det var fra et andet planet. Altså. Så jo, altså musikalsk er jeg sindssygt stolt også af det, vi har lavet. Vi er jo slet ikke færdige nu, så det er jo, det er jo det, man kan på ingen måde klage. Altså. Og Surfact har allerede flere planer for fremtiden. Næste er jo, at vi kommer i gang med den tredje plade, for den lavet. Så skal vi selvfølgelig have turen her overstået, og så skal vi have holdt nogle møder omkring, hvad vi gør med hensyn til udlandet, især Tyskland. Så har alle vores lidelser været det værd, du ved. Så er det. Det var fedt.